Victor, Marco og Lukas. Og det er brødrene Sander Petersen. Ja. Og lillemanden har spillet i dag. Ja. Og hvordan gik det? Det gik godt. Men du scorede ikke? Nej. Og det får du at vide af de to storebrødre, der du kommer ud af. Hvorfor har du ikke scoret? Er der et pres ved at have sådan to storebrødre, der har spillet skolefodbold? Ja, lidt. Fordi det er jo ikke hvem som helst. Det er jo to brødre, som har prøvet hvad? Ja, vi vandt skolefodbold i 13, ikke? 2013. Ja. Så... Og ikke bare vandt, men du fik den fornemmeste pris af dem alle sammen? Ja, Laudrup's teknikerpris. Hvor står den henne? Ja, den står derhjemme endnu. Det gør, den står på hylden. På pokalhylden? Ja, inden hos dig selv eller i stuen? Inden hos mig selv. Og du var også med? Ja, det var jeg. Ja. Hvad siger du? Var det en stor oplevelse? Ja, det var en meget stor oplevelse. Det er i hvert fald noget, man husker tilbage på. Det glemmer man nok aldrig. Nej, det gør man ikke. Er det din tur næste gang? Ja. Og er det sådan, at du bliver drillet derhjemme? Ja, lidt. Så du tør ikke komme hjem med et nederlag? Nej. Vi siger i hvert fald, at han skal lave et par kasser, ikke? Ja, du var også tæt på i dag. Ja. Du skulle nok lade det ikke. Jo. Så det, du skylder, næste gang kommer der noget? Ja. Super.